Her om sommeren er der mange tyverier i danske hjem. Kasper Rabeck fra Danssikring Direkt fortæller om alarmmuligheder og om et nyt låsesystem til vinduer. Mange siger, det ikke er nødvendigt med en alarm. Tyven kommer ind alligevel. Jeg synes bestemt ikke, det er lige meget. Det jeg oplever, når jeg kommer rundt til mine kunder, det er, at rigtig, rigtig mange de først begynder at tænke alarm, når det er for sent. Og min holdning er til det, at man skal selvfølgelig tage det opløbet og gøre, man kan, inden for at undgå indbrud. Nu kan man så sige, at skilte betyder meget, og det betyder måske mest, men så kan man bare sætte skilt op. Der er rigtig, rigtig mange, der siger til mig, om ikke bare de kan købe de her skilt, og det kan man selvfølgelig ikke. Det er jo noget, vi værner rigtig, rigtig meget om de her skilt her. Faktisk så er vores skilt og vores sikring så god med de her skilt, at 70% af det faktisk sidder i markaden i dag. Fordi det er jo det, der ansigt ud af til, vi skulle gerne undgå, at tyven overhovedet kommer ind i huset og kigger, hvad der ligesom er at komme efter. Så der skulle man gerne skræmme dem væk inden, så en stor del af det sidder i skilten. Nu er der jo selvfølgelig mange typer alarmer, og jeg ved, at I har på de sidste år, der er det jo blevet mere avanceret. Det er jo noget med, der er ingen ledninger. Mm. Kunne du ikke lige fortælle lidt, hvordan er sådan et standardalarmsystem egentlig bygget op? Mm. Det er nemlig rigtig, rigtig smart det her med, at det er trådløst i dag. Faktisk så er det jo både mig, som arbejder som sælger. Jeg arbejder også som installatør. Og det er jo selvfølgelig, fordi det er blevet en del nemmere med at gøre. Betjeningspanelet her er et rigtig godt eksempel på det. Det er trådløst i dag. Det bliver sat op der, hvor du kommer ind. Når du så kommer hjem, det eneste du faktisk skal gøre, det er at åbne døren op. Kør din star key her henover, som vi kalder det, og så slår den faktisk alarmen fra. Stort set det hele anlægget er trådløst i dag. Det er klart, der er selvfølgelig ikke noget, der er 100% trådløst. Vi har hovedenden her, som skal have noget strøm. Men i forhold til de anlæg, man havde førhen, så er der sket rigtig, rigtig meget på det punkt. Jeg kunne se de der, hvad hedder det, røgalarmer, de har en lille antenne på. Ja, røgalarmerne her, det er noget, vi sælger rigtig, rigtig meget. Vi sælger rigtig mange anlæg på baggrund af de her røgalarmer. Hvad er der specielt ved dem? Mm. Det smarte med de her røgalarmer kontra de klassiske røgalarmer, det er, at de her de også virker, når du ikke er hjemme. Forstået på den måde, hvis du har en røgalarmer siddende i et hus, de klassiske røgalarmer, som vi alle kender, så er de rigtig, rigtig fine, når du ligger hjemme og sover, og de vækker selvfølgelig en, hvis der opstår røgudvikling. De her de er koblet op med alarmcentralen, og de er koblet op med kameraer. Så hvis man har sat ind i det her rum sammen med et kamera, og der opstår røgudvikling, så begynder kameraet at tage nogle billeder. Billederne får vi adgang til, når alarmen går, og så kan vi faktisk se ind på alarmcentralen, om der er røg på billederne. Er der det, så har vi mulighed for at alarmere brandvæsenet. I har fået et samarbejde med en iværksætter. Mm. Og han har egentlig, hvad skal vi sige, opfundet måske noget, der burde have været opfundet for lang tid siden, fordi mange mennesker, de bryder vel egentlig ind gennem vinduerne, gør de ikke det? Rigtig, rigtig mange indbrud, de sker igennem vinduet. Typisk så kommer en tyv ind igennem vinduet og skal bruge en dør som flugtvej. Der er rigtig mange, der har sikret deres døre ved at have en lås på, men det her system her, som du taler om, som hedder Lindruger, det er noget, der er blevet udviklet på, og der er faktisk ikke sket så meget på det område her de sidste mange år, så ham han har så gjort det, at han har lavet et system, hvor du faktisk får en lås på indvendigt fra, der bliver boret igennem, som man måske kan fornemme her, så man simpelthen har en sikring hele vejen igennem vinduet. Og det foregår egentlig på den måde, når du går hjemmefra, så har du låsen her, og så er vinduet stort set umuligt at brække op. Så det er sikret mod, at du kan få et koben ind og et brækjern og så videre og få det brækket op. Ligeledes så sidder der også en vinduesikring her, som holder på vindueslisten. Det de typisk også kan finde på at gøre, især på vinduer med en ældre liste her, det er at brække listen af. Og det undgår man simpelthen med den, der sidder her. Så nu er den låst, og så kan det faktisk ikke få vinduet op her. Hvis man så skal åbne vinduet, så gør man det, at man selvfølgelig ejer den her. Og så har man en 3-cifret kode, man trykker ind, og så åbner den op her. Og så har du faktisk adgang til at åbne vinduet på normal vis. Rigtig, rigtig mange af de kunder, jeg kommer ud til, som har haft den både, det er igennem vinduet. Og så skal de have en flugtvej, typisk ud igennem den dør. Og de her lås på dørene, de har været fremme i mange år. Men det her, det er et helt unikt system, som faktisk er testet af Teknologisk Institut. Ja. Og det har opnået den højeste sikkerhed, som du overhovedet kan få faktisk. Ja. Så det er klart, for selskaber er jeg selvfølgelig også rigtig, rigtig glad for det her. Så det er bare et af de produkter, vi tilbyder til vores kunder. Og det er også mig som installatør, som også sætter de her op. Det vil sige, at du kommer ikke i kambolage med fagforening eller andet, at du både er montør og sælger. Nej, det kan man godt sige. Og det er jo lidt specielt det her, fordi vi er faktisk de eneste herhjemme, som gør det på den måde. Og det jeg oplever ved det, det er faktisk, at kunderne synes, det er rigtig rart, at jeg kan få lov at følge dem helt til dør, hvis man kan sige det sådan. Ja. Mange gange er det jo også mig, der er med kunden på messe. Ja.
Jeg får en god snak med dem, kommer hjem, besøger dem, laver det her sikkerhedstjek, som jeg altid gør, inden jeg går i gang med at snakke alarm med dem. I sidste ende er det også mig, der installerer alarmen. Vi har et produkt, som hedder en smart plug, og det er noget, vi sælger som standard med vores større alarmpakker i dag. Hvad er det? Den måde, det foregår på, det er, at du sælger den her i stikkontakten. Du kobler, oftest vil det være en lampe, man kobler i, og så kan du faktisk fjernstyre den via din smartphone, hvor du også kan koble din alarm til og fra. Jeg har faktisk taget det med her, så I kan se det her. Her kan man se, at mit system derhjemme, det er koblet fra. Vil jeg så gerne slå det til, klikker man her, og så spørger det så, om man vil lave en fuldtilkobling eller deltilkobling. Deltilkobling, det er også det, som der er nogen, der kalder en skalsikring. Den vil I som standard aktivere de åbningskontakter, du har derhjemme. Tager man fuldtilkobling, så slår den selvfølgelig det hele til. Man taster en 4-cifre kode, og så vil den aktivere anlægget. Smartpluggen her har du mulighed for at fjernstyre herindfra. Det vil sige, at du kan manuelt tænde og slukke den her, og du kan lave intervaller, så du kan sætte den til at tænde og slukke. Det, der er rigtig vigtigt, det er især at tænke på de her flugtveje her. Det er det, som en tyv rigtig gerne vil have. Det er det, der gør det attraktivt, hvis de kan komme ind af et vindue, man ikke har sikret vinduerne, og de så samtidig også kan komme ud af eksempelvis en terrasse der. Så er det rigtig attraktivt, hvis de kan komme afsted med den fladskærm, de nu skal have med, eller hvad de nu har tænkt sig at løbe med. Så det er en rigtig god idé at få sikret sin flugtveje. Og det vil sige, at der skal ikke være en drejer på dørene, der skal være en nøgle i stedet for? Mange de har jo det her typiske vriderhåndtag, som vi kalder det. Og der kan det være en rigtig god idé at få det skiftet ud med en med en kodelås på. Der findes to modeller. Der er den med en nøgle, og så er der den med en kode på. Og den med koden, det er den, vi plejer at anbefale, og det er fordi, det gør det rigtig nemt. Hvis der opstår røg og brand, jamen, så skal du kunne komme ud ret hurtigt. Og det kan du, hvis du har koden. Har du nøglen, jamen, så kan du ikke huske, har du lagt den i 3. eller 4. skuffe, eller hvordan det var ledes. Så derfor er det en rigtig god idé at have en med en kode. Så at sikre flugtvejen vil i hvert fald være et rigtig godt sted at starte.